alle sammen. Vi skal prøve at have lavet vores helt egen astronaut. Den første I får, den er lidt mindre end den I ser i videoen her. Det er den vi skal have lavet ud til frisen ude i fællesrummet. Den I ser mig lave her, det er et eksempel på den man kan lave bagefter, som vi laver ind til klasserne. Men det er på samme måde vi laver den. Så det I skal bruge, det er at I skal bruge en saks og en limstift. Og så skal I bruge en blyant til den jeg laver her. Men til den første behøves I ikke en blyant. Se her. Så kan I se. Til vores astronaut, der har vi 2 ark. Det ene ark, det er den med alle strimlerne, og det er den vi skal lave musetrapper ud af. Så den lægger jeg lige til side, den skal jeg ikke bruge endnu. Men på det første ark her, der har vi nogle forskellige firkanter, og vi har nogle øjne, nogle fødder, nogle hænder og et hoved. Og så er der også sådan en lille en her til rumdragten. Det jeg starter med at gøre, det er at jeg klipper den nederste ring af. Den skal vi ikke bruge. Så jeg starter sådan med at klippe her den allernederste del af papiret. I kan kende den på, at den har sådan nogle skæve sider. Inde i blå klasse vi snakker om, at det hedder en trapez. Den kan vi bare krølle sammen og smide i papirskraldespanden. Så starter vi med at klippe de første 3 firkanter ud, eller rektangler. Vi skal bruge ringen, der skal være rundt om hovedet. Den lange, smalle en her er til hjelmen. Så skal vi bruge den brede, lange en, som er til kroppen. Og så skal vi bruge den også lidt brede, men knap så lange, som er den, der skal støtte vores hoved, så den får sådan lidt en rummelig effekt. Når jeg har mine 3 firkanter, prøver jeg at tage fat i hovedet, altså sådan en hudfarvet cirkel, og klipper den ud. Sådan der. Når jeg skal lave den store inde til klassen, så tager jeg og klipper øjnene ud. Det er også der, jeg skal bruge blyanten. Tager min limstift. Har cirklen foran mig, som hovedet er. Tager et øje. Putter lim på. Og så sætter jeg sådan. Og jeg vil gerne have, at min astronaut kigger opad. Så nu gør jeg sådan, så den vender rigtigt for jer. Så når jeg sætter ham der, så sætter jeg øjet sådan, at det ligner, at han kigger ind mod min mave nu her. Altså han kigger opad. Det er fordi jeg tænker, at når man er en astronaut ude i rummet, så kigger man nok ud og op på alt det spændende univers, der er rundt omkring en. Sådan der. Så tager jeg min blyant og tegner. Og jeg vil gerne have min astronaut, han må gerne være lidt overrasket. Så jeg tegner en rund cirkel for hans mund. Og så tegner jeg sådan nogle store øjenbryn her, som er sådan lidt ligesom en smiley, der er overrasket. Så han siger, wow. Når jeg siger, at jeg ikke skal gøre det på den lille, så er det fordi, jeg har printet jeres billeder ud, så dem, der hænger ude på frisen, der kan I få jeres eget ansigt på i stedet for. Så i stedet for at klistre øjnene på det, så klipper vi hovedet, jeres eget hoved, så limer vi det på den her. Så i stedet for øjne ansigt det her, så kommer jeres ansigt til at være herinde på den lille astronaut, der skal hænge ud i fællesrummet. Og hvis det går helt galt, så kan vi jo altid lave det her i stedet for. Så, nu er jeg klar til at tage min krop, som var den bredeste af dem. Og den folder jeg, og jeg kigger lige, kan I se, jeg har sådan en sort kant her. Så den del vender jeg indad, ruller jeg den sammen til et rør. Og tager her og måler med mine fingre, så jeg måler, jeg har lidt stykke der at fælde sammen med. Åbner den, tager min limstift. Limer godt på kanten, folder rundt, sætter dem sammen, så de er nogenlunde lige i hver kant her, til hver side, og så bruger jeg fingeren til godt at trykke det sammen, så jeg hjælper limen med at klistre. Og når jeg synes, at nu kan jeg se, nu hænger det nogenlunde godt sammen, så jeg kan slippe det, så jeg lader den stå der og tørre.
så tager jeg den her brede anden bred, som er den, der skal holde hovedet. Gør den rundt, folder den rundt, og der skal den altså foldes lidt ind i hinanden. Og så måler jeg lidt efter hovedet, så når jeg lige lægger hovedet ned på bordet, så kigger jeg, at den er cirka lige så bred som hovedet her. Holder min finger på igen og slipper, så jeg kan se, hvor meget det er, jeg skal lime på. Limer igen og gør ligesom før. Folder rundt. Og jeg ser, hvordan jeg bruger min tommeltot til at være mål, så jeg kan bruge den til at måle ned til, hvor langt det er, jeg skal lime på. Sådan der. Jeg bruger lige bordet. Gør godt, så limen også er der. Og så kommer den her, som er selve hjelmen. Og den skal jo være rundt om hovedet, så derfor så prøver jeg at måle sådan her. Rundt om hovedet. Jeg prøver lige at tage den lidt tættere på, så I kan se, hvad det er, jeg laver. Sådan her rundt om hovedet, kan I se? Den er her. Den skal være lidt større end hovedet, men ikke så meget større. Så jeg prøver nogenlunde sådan, at der er en kant. Man kan se, at der er lidt luft derinde. Gjort det. Så limer jeg den sammen også. Så tager jeg den her, som var den til hovedet, den jeg sagde den lille støtte, og jeg kan jo kende den på, nu kan I se dem her, at det er den midterste, den brede mellemste størrelse. Tager jeg og putter lim bag på hovedet, og limer det fast på den, der skal holde hovedet. Se, så den her, den gør, at lige pludselig stikker hovedet lidt ud. Og så må man godt trykke lidt på den her bagved, fordi den skal vi have nu til og passe ind i den her ring. Så når vi skal have den her ring på hovedet, altså hjelmen, så skal vi have den limet på den her. Det kan godt være lidt svært. Så det jeg gør, det er, at jeg heroppe i toppen af den her, der sætter jeg mine fingre igennem, og så putter jeg simpelthen lim på den kant der. Og uden at røre ved lim, så går jeg ned i den anden, altså ned i bunden af hovedet, tager jeg igen og prøver at lime på den kant der. Og når jeg så stikker den ind her lidt i ringen, så skulle der gerne være lim i begge ender, der hjælper. Og den skal ikke helt igennem, men jeg skal nok ind til at holde fast. Så med hænderne tager jeg herind og prøver at fange min limkant, og siger, trykker ned på, så godt jeg kan. Og når jeg har holdt det lidt og synes, at nu holder limen godt nok, så prøver jeg op i toppen og gør det samme. Nu prøver jeg at se, at den skal holde fast der. Og man kan godt få lidt klistrede fingre. Prøv bare så godt jeg kan. Sådan der. Så er hovedet klar. Og så har vi kroppen her. Så nu tager jeg, når den her er tør. Den tørrer ret hurtigt. Så hvis jeg holder forsigtigt på den, kan jeg godt lige ved at stikke en finger ind i hovedet her. Kan I se, få en finger ind der. Og holde, og jeres fingre er jo mindre end mine, så I skulle gerne kunne få en finger derind. Og lige holde imod, når vi limer i bunden af hjelmen. Så tager jeg kroppen, og jeg vil gerne skjule den der kant, hvor jeg samler, så gemmer jeg simpelthen ind under astronautens hoved. Stikker fingrene ind der, og holder på. Og så kan I se, at så har jeg hans krop og hans hoved på. Så lægger jeg ham lige herover, for nu skal jeg til at lave hans arme og ben. Der skal I have fat i jeres andet papir. Så lige nu, der har jeg nogle hænder og nogle fødder, og den der på kroppen, dem venter jeg med til sidst. Nu tager jeg dem her og klipper de 8 strimler ud. Jeg skal bruge 2 af gangen, for nu skal vi lave musetrapper. Jeg er sikker på, at nogle af jer har prøvet det før op til jul. Men fordi jeg der ikke ved, hvordan man laver en musetrap, så kommer det her. Jeg tager og måler med den ene og ser, hvor bred er den. Den er dertil. Så ligesom jeg før brugte mine fingre til at måle med, bruger det lidt igen her, for det er ikke altid øjnene helt kan se det, så er det ret nok lige at have sådan en målehjælper til her. Og kan se. Så nu sætter jeg papiret på, og det er vigtigt, at den passer på kanten hernede, så jeg kigger virkelig godt efter, at jeg får den limet fast sådan der. Så de sidder på hinanden, lidt ligesom hvis de laver et hjørne eller et L, så den passer på kanten her, og den passer på kanten der. Og nu kigger jeg altså på, når jeg skal til at flette. Den her, det er den, der ligger øverst. Det vil altså sige, at den her skal først. Så nu folder jeg den langs kanten her, folder jeg den ind herover, og
og så giver jeg den et tryk. Og jeg kan hele tiden følge den på kanten her, den er nogenlunde lige, og fletter over der, og fletter over. Når man så når enden, altså her, nu har jeg sådan her, den er ikke bred nok til at kan nå helt ned. Så putter jeg lim på hele fladen her. Starter med at folde den her stykke ind over den lille flap. Jeg siger fold. Og tager den anden. Fold. Og så har jeg min musetrappe. Det her, det er enten et arm eller ben. Så nu lægger jeg den over, og nu er den klar. Dem skal jeg lave 3 mere af de sidste 6 strimler. Så det gør jeg lige. Så har jeg 4 musetrapper. Og man kan godt lige tage den lidt, og lige, uden at hive for meget, pas på at I ikke hiver heroppe i kanten, for så kan det her jeg lige sammen gå et stykke. Men herinde midt i, jeg ser, der kan jeg godt hive lidt i dem, så de lige bliver lidt løsere. Så skal vi have fat i det første papir, og der skal vi have klippet fødderne og hænderne ud. Sådan der. Så tager jeg enden af musetrappen og finder en sko, limer på bagsiden af skoen og sætter den for enden her. Voila. Så har vi en fod der. Det samme gør jeg ved de andre. Nu tager jeg min astronaut, og så kigger jeg godt på, og siger hænderne. Og der kigger jeg lige på min egen tommeltot, den vender ind mod min krop. Så det vil altså sige, når jeg kigger på hænderne her, når de stikker ud, som I kan se på kanten, så skal tommeltotterne pege ind mod hans krop. Så når det er den her, så kan I se, så skal den sidde på den her side af ham. Så jeg tager her om bagpå, ind i her. Og så skal jeg sætte den på her under hans hoved. Så jeg tager lige den rigtige arm, hvor tommeltotten vil pege indad. Modsat side af hånden limer jeg godt på den nederste flap, for så er det den her flap. Og der stikker jeg en finger. Jeg er sikker på, at I kan få 2 fingre ind, måske allerede her. Og så skal den sættes ind i her. Så den ind, og så trykker jeg med hånden, der er her, så trykker jeg rigtig godt. Så jeg er sikker på, at limen holder. Og så har han en arm her. Og når jeg synes, at limen er begyndt sådan at holde fast, så jeg kan slippe, så begynder jeg med den anden. Og så er det fødderne. Fødderne skal på hernede. Så der tager jeg her, og der er foden, så tager jeg den anden ende, som før. Godt med lim på. Og så sætter jeg den i bunden, altså modsat hans hoved. Holder lidt til, når vi ser, nu kan man næsten se ham sådan her. Og sidst jeg gør det, er, at jeg klipper den her ud og sætter på ham. Har jeg fået lavet en astronaut, der er klar til at flyve ud i rummet.